I dag, mens jeg står og pisser, tænker jeg på noget. Måske kunne jeg være heldig at finde nogle penge nu, når jeg er så fattig. Ja, lad os gøre det. Ja, nu går jeg en tur. Så imens jeg gik den der bøstur, så mødte jeg en grim dame. Hun så sådan cirka sådan bøsagtig ud og meget grim og lignede en lur. Hun så sådan her ud. Hej. Fuck ved du, du klammer og pixel til hovedet, grim svin. Ej, du er den ene person, der siger det til mig i dag. Så tænkte jeg, hvad fuck er det, hun lige dropper der? Så lavede jeg karate-spark i hovedet på hende, og så lå hun ned og tude. Så tror jeg, de har snus op, eller hvad fuck det er for noget narko-lort. Og som et normalt menneske valgte jeg skulle da åbne den. Og til det der syn med fucking mange penge, hvor jeg så rig nu. Jo, bro. Jo, så var jeg pisse ligeglad. Så jeg ved mig bare at købe noget. Og ja, det kan I se i part 2, at det er en grim mand. Ja, så hej hej.